etage. Og jeg har skrevet en masse af jeres spørgsmål ned, som jeg vil gå ind og stille både til redaktøren Lars og til redaktionsassistent Louise, som I allerede kender. Kom med! Men Lars, du er redaktør her på Børne- og Ungdomsredaktionen. Og hvad vil det egentlig sige at være redaktør? Redaktørens rolle er, at det er den kontaktperson, man har som forfatter. Og hvis det er en etableret forfatter, så kan det være i sådan et samspil mellem redaktør og forfatter, når der skal findes på nye bøger. Men man er også det sted, man er den, der, når man indsender et manuskript, som man bliver mødt af første gang, som skal vurdere, om manuskriptet er egnet til udgivelse. Emilie, hun har spurgt, hvilke sådan særlige elementer, der skal være i et manuskript, før at det kan blive til en bog. Kan du sige noget om det? Ja, det skal i hvert fald have, at historien skal være original i den forstand, at de fleste historier, eller stort set alle, er jo fortalt før. Men det handler om at gøre det på sin egen måde. Men det der er, vi får et sted mellem 500 og 700 uopfordrede manuskripter om året. Så det er en del om ugen, i hvert fald, der skal sidde og tage stilling til. Og så handler det jo om, at man allerede fra start ligesom får fortalt, at her er der en god historie. Der skal være noget, der gør dig nysgerrig på at læse videre. Og det kan både være i selve formen. Man kan lave en spændingshistorie, man kan lave en kærlighedshistorie, men det kan også være måske noget sprogligt, at man sætter ordene sammen på en anderledes måde, og der er noget mere en form for raffinement, som måske ikke ellers er der, men det gælder om at finde sin egen stemme. Faktisk var det sådan, at Astrid Lindgren, som også udover at være børnebogsforfatter, og selv var redaktør, hun havde altid sådan et råd til sine forfattere, der sendte manuskripter ind, og det var, at du skulle skære halvdelen væk, og så skal du skrive resten op. Så måske lidt hårdt, men det er faktisk givet godt ud rigtig mange gange. Nu går vi ind og siger hej til Louise, som er redaktionsassistent her på redaktionen. Og det er hende, I blandt andet kan skrive til inde på Facebook, men vi går ind og hører hende om, hvad det er, hun også laver. Kom med. Hej Louise. Nå, Louise, hvad sidder du og laver nu? Jeg sidder lige på Facebook-siden, faktisk Gyldendals Bøger for Unge, og sidder og skal til at svare på nogle spørgsmål, fordi vi skrev på siden i sidste uge, at det er os, der kommer til at udgive den danske udgave af Miss Peregrine's Home for Peculiar Children, og den vil komme til næste efterår, og det er der nogen, der har spurgt om, så det vil jeg sidde og lige svare på. Louise, har du ikke en eller anden hemmelighed, du kan løfte sløret for, altså hvad vi skal glæde os til at læse i det nye år? Jo, der kommer til at være rigtig mange fede ting. Men en af de ting, vi glæder os super meget til i redaktionen, det er denne her bog, som er Ida Marie Rendtorff, der har skrevet første bind i en ny trilogi, og den hedder Kloden under vand, og så hedder den druknede soldat. Og det er en dystopisk fortælling om en verden, der er blevet oversvømmet, og den glæder vi os rigtig meget til, den kommer. Noget her til sidst, som du gerne vil sige til læserne inde på Facebook-siden? At de skal holde øje med siden. Der kommer til at være nogle sjove ting til næste år, som vi har planlagt, og nogle konkurrencer. Vi glæder os rigtig meget til, at Hunger Games-filmen kommer til marts. Og der skal vi nok finde ud af at lave lidt sjov på siden med hensyn til den film, der kommer. Og så generelt, så hvis I har lyst til at sige hvis I har noget på hjertet, så skriv det derinde. Vi lytter altid og svarer på spørgsmål, og vil gerne vide, hvad I synes.